Så kommer nummer 6C, og så har vi også venstre hånd på. Vi har både højre hånd og venstre hånd. Og højre laver den her. Da, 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 da. Så laver venstre det, den svarer højre. Så hver gang der er et hul imellem højre, så kommer venstre på, som siger Cabolette takkebo, Cabolette takkebo, Cabolette takkebo, Cabolette takkebo. Sådan det kører den. Og nu prøver vi den med remse, og med fødderne, og med hænderne. I skal bare se, hvad der sker nu. Bare kig på. 1, 2, 3, 4. Cabolette takkebo, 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 Cabolette takkebo. Ja. Og nu prøver vi den så uden remsen, men kun med fødderne og med hænderne som body percussion. Er du klar? 1. Vi tager den langsommere, og så er du med. Så skal du også gøre det. 1, 2, 3, 4. Sådan der. Den skal du nemlig også kunne.